Jeg vil byde velkommen til programmet Naturligvis. Et nyt program, hvor vi sætter fokus på sundhed. Jeg vil vise veje til sundhed og behandlingsmetoder, som for nogen kan være nye og overraskende, og for andre kan være helt selvfølgelige. I hver udsendelse vil vi så vidt muligt vise praktiske eksempler på helbredelse af sygdomme eller problemer, som mange af os lider under i hverdagen. I dag vil vi vise, hvordan hypnose har kunnet være løsningen for Nana, som i mange år har lidt af søvnløshed. Til at fortælle om hypnose mod søvnløshed har vi inviteret hypnoterapeut og underviser Martin Petersen. Og velkommen til dig, Martin. Mange tak skal du have. Jeg tror, at mange mennesker har sådan lidt et anspændt forhold til hypnose. Jeg tror, at mange mennesker ikke rigtig ved, hvad der sker. Kunne du ikke prøve at fortælle lidt om, hvad sker der i hypnose? Hvad er det man begiver sig ind i? Jeg vil fortælle sådan lidt om det, nogle af de første begreber, fordi det er rigtigt, det er meget misforstået egentlig begreb, det her, hvad er hypnose i virkeligheden. Ja. Det betyder at sove, og hvis der er noget, det ikke er, så er det faktisk at sove. Men mange kommer også med den her, enten hvis det er undervisning eller klinikken, siger, at nu får du mig vel ikke til at sige som en kylling. Det er ligesom den fælles misforståethed, der er omkring det her. Men hypnose er i virkeligheden en form for superbevidst tilstand, hvor du kan mange flere ting på samme tid. Netop ikke at sove, hvor bevidstheden træder lidt til side, og du er meget i underbevidstheden og kan mange flere ting, kommunikerer på mange forskellige måder på samme tid. Lidt det samme som hvis du kører et sted hen og sidder i din bil, og du ved, hvor du skal hen, og måske på vej herhen til studiet. Pludselig er du her bare, fordi du har kørt turen mange gange. Og hvis jeg stod lige ude for en bil med det samme og sagde, hvem overhældte du sidst, eller hvor længe holdt du for rødt, så ville sige, det aner jeg ikke. Og hvis man lige tænker lidt over det, så kan man godt blive en lille smule skræmt og tænke, vide, hvor jeg var henne, det kunne da være gået rigtig galt. Ja. Men i virkeligheden, så var det faktisk din underbevidsthed, der kørte. Og det er også den, der ser, hvornår der sker nogle ting, og du når at træde på bremsen det der split sekund, før der rent faktisk sker noget. Mm. Hvis du var fanget i din bevidsthed, der hvor folk de er kontrolfreaks, der hvor de tror, de ikke kan komme ud fra, jamen det er der, du træder et split sekund for sent, fordi du er alt for opmærksom på alt muligt andet. Der kan du fokusere på én ting ad gangen. Så egentlig i en meget simpel ting, man kommer hjem, sidder og dagdrømmer lidt i sofaen og slapper lidt af. Allerede der er du faktisk på et niveau, hvor du kan arbejde på utrolig mange planer. Mm. Og det er det, hypnose handler om. Det er at være i den der afslappet tilstand mentalt og rent fysisk også. Mm. Hvis man taler om de her hjernebølger, hvilket niveau er vi så på? Jamen, typisk så hedder det panik og stress. Der er så det, der hedder 24+. Men skal vi ned i den der gode afslappet, så er vi nede i alfaen, vi er nede i den, der hedder theta. Og så er vi nede på en 7, 8, 9, 10 stykker. Mm-hmm. Og det er faktisk meget nemt at komme. Så bare det at sætte sig, for eksempel at kigge på et af de glas, der står her og fokusere lidt, eller finde ting på væggen. Allerede der, hvor man finder inspiration, så er man faktisk allerede der. Okay. Så folk, det er meget vigtigt, tror jeg, at understrege, at folk er ved fuld bevidsthed under en almindelig hypnoseklinikker. Ja. Igen en af de her misforståede begreber, der er nogle gange, man knipser med fingrene, siger sov, og så tror folk, de er helt væk, og så går der halvanden time, så vågner de op og aner ikke, hvor de er henne. Ja. Sådan er det ikke. Nej, man er faktisk meget bevidst. Men, og man svarer ja og nej til, man er med i kommunikationen. Og man kan sige fra, hvis der er noget, man ikke har lyst til at være med til. Det er ikke sådan, man overgiver sin vilje eller sin kontrol eller mister magten, er også nogen, der snakker om. Ja. Du er faktisk meget mere i kontrol, når du er i hypnosen. Det vil sige, du kan meget nemmere sige fra. Okay. Men du har også meget nemmere ved at komme ind i de ting, der måske ligger til grund for, at du har de handlemønstre og tankemønstre, du har. Mm. Det vil sige, det er meget nemmere at være i følelsen på det ubevidste plan, end det bevidste plan. Det bevidste plan reagerer fysisk. Ja. Det ubevidste plan, det er der bare og kan forstå at arbejde med det. Mm. Og det er der gør det så fantastisk arbejde, især med hypnose. Okay. Hvor lang tid tager sådan en typisk seance hypnose? Afhænger selvfølgelig lidt af traumet eller årsagen, og for at være sådan lidt Rasmus modsat, så vil jeg faktisk sige, jo mere kompliceret klienten tror det er, desto hurtigere er vi faktisk igennem. Men typisk mellem 45 minutter og en time og et kvarter, det vil sige, det der en typisk session ligger. Okay. Og selve arbejdet, hvor det hele forløses, det er allerede helt fra starten, hvor man taler sammen, og så selvfølgelig til det sidste, hvor folk er på vej op, og man får dem op med et smil på læben. Mm-hmm. Kan man tale om hvor mange behandlinger skal der til sådan for eksempel rygestop? Jamen det kunne man godt. Mm. Og jeg deler sådan lidt op i det jeg kalder klassisk eller gammeldags hypnose, hvor man arbejder nogle flere omgange, næsten kan folk klippekort, og der er igen lidt modsat, hvor jeg siger, jamen som udgangspunkt, så hvis vi snakker rygestop, så hedder det én gang. Måske en opfølgning. For hvis ikke jeg kan det på en gang, så har jeg ikke været inde og undersøge godt nok, hvad det er, der ligger til årsag for, at min klient den ryger. Og jeg har også utrolig mange situationer, hvor jeg har klienter, som har nogle yderst komplicerede, tror de, traumer for, hvorfor de har det handle- eller tankemønster, de har. Og så 45 minutter i stolen,
så er de allerede klar, og så har de ligesom fået ændret deres liv til det bedre. Mm. Og det er jo befriende, kan man sige. Ja, er der nogen begrænsning på, hvad man kan tage sig af? Nej. Hypnosemæssigt? Faktisk ikke. Nej. Altså mit klientel, det er både måske Danmark og internationalt, og det er alt fra store direktører til elitesportsstjerner, til husmødre og til små børn. Og det kan være alt i virkeligheden. Alt, der har noget at gøre med, at det er en tanke eller en beslutning, der skal til for, at du gør noget, jamen det hører ind i kategorien, at vi kan arbejde med det på, altså med hypnosen. Så også sportsfolk bruger det også? Ja, det er med at være i zonen og præstationen. Ja, lige præcis. Ja, simpelthen. Ja. Det kan man bruge hypnose rigtig meget til. Okay. Det selv kan bringe sig ind i den tilstand, hvor det hele næsten går i slow motion, når de har fuld fysisk kontrol. Ja. Det er jo den, de ligesom alle sammen leder efter. Helt klart, helt klart. Og du har behandlet Nanne. Ja. Mod søvnløshed. Det er rigtigt. Ja. Men det gik rigtig, rigtig godt. Det gik rigtig godt. Vi har heldigvis en anden med i dag til at forklare om det her. Ja. Og igen et eksempel på, at man, altså klient, der kommer ind, som har nogle forestillinger om, hvad der måske ligger til grund for, at man er i den situation, hvor man siger, søvnløsheden i hendes tilfælde var rigtig problematisk. Og så får gravet dybt, og så finder ud af, at der måske er en helt anden virkelighed bag. Martin, jeg synes, vi skal sætte os over i de bløde møbler, og så tage en snak med Nanne også, og høre hendes historie. Lad os gøre det. Skal vi gøre det? Ja. Okay. Godt. Ja, Nanne, du har fået løst dit søvnproblem med hypnose. Kunne du ikke prøve at fortælle lidt om det? Jo. Jeg har haft en periode på 8 år. Hvor jeg kun har sovet cirka 5 nætter om ugen. Mm. De sidste 2 nætter, det var på sovepiller, fordi noget skulle jeg jo sove. De 5 nætter, det var med først og fald i søvn ved 4-5-tiden. Okay. Og man er jo ikke menneske. Altså, man er jo, ender jo med nærmest at være et levende, et eller andet monster, der render rundt. Jeg troede selv, at det var opstået 8 år tidligere på grund af en kamp med kommunen, hvor jeg søgte flexjob. Det var meget belastende, og det var ligesom der, det startede, syntes jeg. Okay, det gav dig en stress, en ubalance. Det gav mig jo en vanvittig stress, ja. og selvom jeg fik bevilget det flexjob, og livet faldt på plads, og livet blev rigtig godt, så blev jeg ved med ikke at kunne sove, og det var dybt belastende. Jeg synes, jeg havde prøvet mange ting, men der var ikke noget, der virkede. Nej. Til sidst endte jeg i desperation hos min læge, en ny læge, jeg havde fået, og sagde, nu vil jeg gerne have en henvisning til en søvnklinik. Ja. Jeg havde jo googlet og vidste i forvejen, at der var cirka 2 års ventetid på at komme til. Men herregud, jeg havde jo ikke sovet i 2 år, eller i 8 år, så 2 år fra eller til. Byt med det. Ja. Under den her snak med lægen, så siger han sådan lidt tilfældigt, om selvfølgelig spørger han ind til, hvad det kunne være. Mm. Om jeg havde prøvet hypnose. Mm-hmm. Om der kunne ligge et eller andet, der sådan lå og forstyrrede. Og det var jo nok fordi, at det var det her med det her flexjob noget, vi har snakket om. Mm. Nej, det havde jeg jo ikke. Jeg havde jo ikke prøvet hypnose, og var egentlig måske en lille smule undrende over selv, da han nævnte det, fordi at jeg jo kendte Martin, og var udmærket klar over, at Martin lavede hypnose også. Mm. Men det var ikke faldet mig ind, at han kunne hjælpe med det. Nej. Så jeg går hjem, og så siger jeg til min mand, vi skal have fat i Martin, jeg skal i hypnose, han skal hjælpe mig med min søvnproblem. Ja. Og det gjorde vi så. Ja. Jeg kom ind til Martin, blev lagt i hypnose. Martin han starter med at snakke om, hvad tror du selv det her er, og jeg forklarer mig, og igen det her med det her, der lå lige op til, at det hele startede med flexjob. For at løse problemet, var det da tilstrækkeligt at snakke om den påvirkning, altså den stresstilstand, det var med kommunen og med de ting, eller skulle du graves længere ned for ligesom at finde en kim til at du ikke kunne sove? Den
snakken med Martin om hvad jeg selv mente det var jo i virkeligheden inden hypnosen. Det var sådan lige, hvad man siger, de lige, lidt indledende manøvre for at Martin måske vidste hvad han hvad han havde arbejdet med, hvad han havde var oppe imod. Kom der noget frem under hypnosen, som var væsentligt i forhold til de problemer? Ja, det gjorde der jo i høj grad, fordi det viste sig, at det havde jo det kunne godt være, at det var hvad skal man sige, den stress der var opstået i forbindelse med flexjobsøgningen, der udløste det hele. Men der dukkede et par episoder op, som var den dybere årsag til det, eller i hvert fald var en del af den dybere årsag til det. Okay, kan du fortælle, hvad det var så? Ja, og meget overraskende, så var vi jo helt tilbage i min barndom, som det allerførste. Hvor jeg som 4-årig skal holde mig vågen. Det er noget, jeg har pålagt mig selv, og jeg ligger inde i min seng som 4-årig. Det oplever jeg i denne her hypnose. Er dybt, dybt ulykkelig og kæmper for at holde mig vågen. Ja. Hvor Martin så siger, men hvorfor skal du ligge der og holde dig vågen? Hvorfor må du ikke sove? Ja. Jamen, og jeg ser så det her scenarie for mig, at mine forældre er i gang med en lidt heftig diskussion inde i stuen. Og jeg ved åbenbart erfaringsmæssigt, at hvis jeg går ind til dem, ja, så stopper de diskussionen. Okay, så du holder dig vågen, fordi så jeg holder mig vågen for, at de ikke skal skændes. Så der ligger en kim også. Ja, det gør der. Ja. Det gør og den fandt du, Martin. Ja. Ja. Det lyder helt vitalt for løsningen af problemet, var det altså, det? Man siger, jeg synes, det er meget typisk det her med, at folk har jo som regel en rigtig god idé om, hvad det er, de tror, der er galt. Ja. Jeg ved bare med min erfaring også, der ligger som regel noget længere bagud, ja, som måske er mindre kompliceret, ja, men faktisk dækker over rigtig mange af de problemer, vi går med i dag. Og det var også måske tilfældet med Nanne her. Ja. Ja. Skal vi ikke prøve at vise et eksempel på, hvad sker der i sådan en seance, når man er hos en hypnoterapeut? Ja, Martin, du er lige sprunget over på en anden stol, så du sidder lidt mere komfortabelt. Og jeg synes lige, vi skal lige have med, at du fik behandlingen hos Martin i december måned. Ja. Og er det rigtigt, at du stadigvæk sover som en sten? Fuldstændig. Okay. Ja. Godt. Lad os prøve at se, hvordan det foregår. Ja. Altså det jeg vil gøre nu, det er at tage Nanna ned i det, vi så kalder trance, eller den hypnotiske tilstand. Og normalvis, må jeg sige, så tager det lidt længere tid, bruger lidt længere tid på det, men nu her, når Nanna, hun er en erfaren klient, så at sige, så kan jeg gøre det væsentligt hurtigere, så det er sådan set det, jeg vil gøre her. Så hvis du lige starter med at trække vejret stille og roligt, og så bare holder fokus indad. Hvis du lige strækker hænderne ud sådan stille og roligt foran det her, så lige forestiller dig, at du har sådan en magisk bold her i midten, sådan en bold, der lyser op, som sådan en god gamle skummegummibold, man næsten kan sidde og bevæge med en lille smule. Prøv, hvis du lige flytter hænderne lidt frem og tilbage, og sådan forestiller dig, at du har den her bold mellem hænderne, og ligesom kan mærke den. Sådan rent visuelt lige forestiller den derinde. Og så strækker fingrene ud også, som om at du kan mærke, at det er som om den her bold ligesom trækker hænderne tættere og tættere på hinanden. Og du ved lige om et øjeblik, at når de her fingre de rører hinanden, så går du ind i den her dybe, fantastiske, dejlige trance, som du har været i så mange gange før. Er du klar til det? Mm. Godt. Og du ved også præcis, hvad der sker, når de her fingre og de her hænder de rører hinanden. Det er, at alt det giver fuldstændig slip i hele overkroppen, og du bare giver fuldstændig efter og har det helt vildt fantastisk godt. Prøv at mærke, at den her summen, den her summen, der er hernede. Så du bare lysten til at lige præcis være lige om et øjeblik, sådan der dybere, dybere, dybere. Helt dybt, bare give fuldstændig slip der. Bare give fuldstændig slip. Bare tillade dig selv at gå endnu dybere ned. Endnu dybere for eneste ord, jeg siger, for eneste vejrtræk, du tager, så går du bare endnu dybere ned. Og så mærk, hvordan kroppen indtager en position, hvor den føler sig rigtig godt behagelig, hvor den tillader sig selv at gå endnu dybere ned, for hver eneste vejrtræk, du tager, hver eneste ord, jeg siger, så tillader du bare selv at gå endnu dybere ned. For hver eneste gang, jeg rokker dig en lille smule, kan du mærke, at du giver endnu mere slip. Hver eneste muskel hele vejen ned gennem ryggraden, hele vejen ned gennem benene, hele vejen ned til fødderne. Fuldstændig slip. Fuldstændig afslappet og giver bare helt efter det. Helt fantastisk godt. Og så lige nu, så forestiller du, at du kravler ned af sådan en vindeltrappe inde i kroppen, hvor du finder et godt lille sted inde i brystet et sted. En slags kontrolrum, hvor du er i fuldstændig kontrol over alt, hvad du gør. Alt, hvad der sker inde i dig. Mentalt, fysisk. Et sted, hvor du kan sætte dig rigtig godt til rette. Når du ligesom sidder til rette i den stol, som du har inde i dit kontrolrum, så giver du mig en lille nik med hovedet. Jeg ligesom kan fornemme og mærke, at du sidder lige præcis der. Giver du mig bare en lille nik med hovedet. Ja, sådan er lige præcis. Og så bare sidde og læne dig rigtig godt tilbage, og så kig på alle de her skærme og knapper, eller hvad der nogle gange er inde i dit kontrolrum. Det er, hvor du finder
fuldstændig kontrol over alt, hvad der sker inden dig. Og så kan du se over på den her lille viser, hvor der står det her med søvn, den er helt oppe i det grønne felt, og der vil den blive ved med at være. Det er som om, at det her røde felt, der engang var, det er faktisk fuldstændig forsvundet, så uanset hvad, så vil pilen kun være det grønne felt. Og søvn, den er fantastisk. Og hvor du kan tegne den, du kan strække den, du kan forkorte den lige præcis efter det behov, du har. Og skulle der være nogle andre steder inde i det her kontrolrum, hvor du har behov for at ændre lidt eller justere lidt, så vil du kigge på de steder lige nu. Det kan være fysisk, det kan være mentalt. Bare kig på de her små skærme, de her små visere, og så bare justere dem, drej på nogle knapper, så alt kommer hen af det grønne felt, så du kan mærke rent fysisk allerede nu, mens du sidder lige præcis her, og er derinde, hvor du er, at alt det sætter sig fuldstændig på plads og føles godt. Som en varme, der buller ud igennem kroppen inden for maven, og hele vejen op i skulderen, hele vejen op i nakken, hele vejen op til toppen af hovedet lige præcis der, og bare mærke, hvordan det bliver givet slip på alt, der ikke har brug for varme. Alt, der er overflødigt, alt, der er unødvendigt, bare forsvinder ud, og hvor du frigiver det, tillader dig, giver slip på det, og det ikke længere skal være. Og mærker samtidig, når du trækker vejret ind, som om du trækker sådan et gylden varmt lys ind, sådan et slags reparationslys, der selv finder rundt i celler, nerver og muskler, dele af kroppen, hvor der er behov for det, og ligesom varmer det op, sætter stik ned igen, hvor stikken er faldet ud, forbinder, lodder, reparerer, og sætter alt på plads, præcis som det skal være. Så prøv at mærke den her helt specielle summen og dejlige fornemmelse i kroppen, hvordan den er omkring ørerne lige nu, som der siger nogle små klik derinde, og bare sætter sig fuldstændig på plads. Så om du kommer gennemgang som en radio, der tænder, så bliver tydeligere og kraftigere. Og mærk, hvordan den er fornemmelse går ned igennem skulderen, ned igennem ryggraden, hele vejen ned igennem maven og får eneste organ. Lille ting, der er nede i maven, får det hele til at være synkron og arbejde præcis som det skal. Som en dejlig varme, der bare bliver stærkere og kraftigere. Og mærk bare igen, hvordan du slapper endnu mere, hvordan du er i fuldstændig kontrol lige præcis der, hvor du er. Til hver en tid kan sige fra og gøre præcis det, du føler, du skal. Og måske samtidig, mens jeg snakker, finder alle mulige andre ting og steder, du har lyst til at arbejde med, fordi din underbevidsthed er så stærk, som den i virkeligheden er. Og du kan arbejde med alle de ting, du har lyst til. Og gøre det på flere forskellige planer, end bare det plan, jeg taler på lige nu. Og mærk den her dejlige, dejlige, svævende, flydende fornemmelse af at bare sidde der og være til stede her i stolen, inde i studiet og et helt andet sted samtidig, hvor du er i fuldstændig kontrol. Så vil jeg gerne bede dig om lige nu at bringe et minde frem fra tidligere, hvor du bare var helt fjollet glad. Helt fuldstændig ligeglad med alt, hvad der sker i morgen. Hvor du bare er fuldstændig til stede i nuet. Hvor det bare føles rigtig godt, hvor hele kroppen den næsten holder en fest. Hvor det hele bare er rigtig dejligt. Hvor du føler dig til stede, godt tilpas. Glad for din omgivelse, glad for alt, hvad der sker. Så giv mig et lille nik med hovedet, når du har den oplevelse inde i hovedet. Og du kan mærke, at det minde bare presser på. Det kan være helt langt tilbage, det kan være ikke så lang tid siden. Men din underbevidsthed finder det her sted lige præcis nu. Bare giv mig et lille nik på hovedet, når du har fundet den her fornemmelse af kroppen. Prøv at mærke, hvordan den fornemmelse af kroppen spreder sig rundt lige nu. Hver eneste celle og organ, hver eneste lille muskel, fiber i kroppen, bare spreder sig som sådan en indre lyn, der bare kører på kryds og på tværs. Og spreder sig med en dejlig varm farve. Og det føles rigtig godt, fuldstændig befriende, dejligt, behageligt, godt. Og lige nu så vil jeg gerne have om et øjeblik, at din venstre hånd helt automatisk peger på et sted på din krop, hvor vi ligesom sætter en knap fast. Et slags sted, du ligesom kan trykke på. Og når du trykker på det her sted, så vil du have den følelse i kroppen, som du har lige præcis nu, bare gange 10, gange 100, gange 1000. Så du tværer en tid, når du har brug for det, kan få den her glade, ubekymrede fornemmelse i kroppen, hvor du får det her usædvanlige overskud, overblik og glæde og kærlighed til dig selv og til andre. Og det bare føles så fantastisk dejligt godt. Så prøv at mærke lige præcis nu, hvordan det er, at din venstre hånd helt automatisk finder sted, hvor den lige peger, hvor du kan mærke den her følelse. Prøv at mærke lige præcis der, ja. Lige præcis derinde. Og prøv at registrere lige nu, hvordan det er for en følelse, så bare kan slippe din venstre hånd igen der. Hele venstre arm, bare lad den helt falde slap der, lige præcis. Bare fald helt slap ned. Og mærk den følelse derinde. Måske du vil tage dig i en situation og lige mærke, at pludselig opstår den følelse. Måske du tager dig selv i en anden situation og søger efter den følelse, og så kommer den. Måske en helt tredje gang, du tager dig selv i at mærke på det punkt. Og så kommer den bare bullerne. Den er fantastisk dejlig, smilende, glade, kærlige fornemmelse. Prøv at mærke, hvordan den vokser ud gennem hele kroppen nu. Hvordan den vokser op igennem brystet på dig, op igennem halsen. Måske du endda har lyst til at give dig selv et lille bitte smil, fordi du ved, hvor fantastisk, hvor dejligt, hvor godt det føles. Og jo mere du forsøger at holde det tilbage, desto større bliver det smil her bare, fordi det føles så fantastisk dejligt godt. Og bare have den her gode fornemmelse, gode følelse. Og prøv at tænke på, hvis du tænker en lille smule frem. Tænk på alle de situationer, du kunne have brug for det her helt fantastiske. Den her oplevelse, den her følelse, den her glæde inde i dig selv. Og du vil til hver en tid bare kunne finde den frem, bare vil huske den her følelse.
bevidst og ubevidst. Om øjeblik, så vil jeg tælle dig stille og roligt op fra 1 til 10, og tælle 10 vil åbne øjnene og komme tilbage, så vil du mærke, at den her følelse kommer rullende ind over dig, som et lyn, helt automatisk, helt naturligt. 1, stille og roligt. Træk vejret. 2, vær opmærksom på din krop siddende i stolen. 3, stille og roligt. Tilbage, mærk, hvordan det ruller frem og tilbage. 4, mærk, hvordan alle det her med organer, alle det her, der sker op i hovedet, i ryggen, i benene, bare sætter sig på plads. 4, tæller op. 5, kommer tættere på. 6, trækker vejret. 7, mærker kroppen igen. 8, helt stille og roligt. 9, tættere på. Lige før. 10, åbne øjnene der engang. Mærk det her smil komme stille og roligt ind engang ind i kroppen. Prøv at fortælle mig, hvordan du har det lige nu. Det var dejligt. Jeg er sådan lidt snallere. Lidt snallere? Ja. Du mærker den her følelse, den her følelse, jeg skabte herinde. Ja, ja. Gav det genklang, og gav det mening ind i kroppen, de ting, jeg sagde? Jamen, det gav lettelse, og på et tidspunkt snakker du om, at jeg selv ligesom kan finde steder, som den skulle kunne regulere. Der var det lige, jeg tænkte på, og det var rart at kunne spise alt det, jeg ville, uden at se på af det. Sådan, det var da fantastisk. Ja, det var lige en slikkevind. Ja, det okay. Kan man sige. Så det føles behageligt, og du har fuldt i kontrol. Du hørte alt, og du kunne sige til og fra. Jeg føler mig behageligt og afslappet og afspændt og på ingen måde sådan frygtindgydende. Det her det er alle vejene faktisk. Her det er alle vejene. Ja. Fantastisk. Ja, hypnose er et utroligt effektivt redskab til frigørelse af traumer, allergier, dårlige vaner som rygning og meget mere. Og det er nu dokumenteret, at der er forbindelse mellem traume og sygdom. Et eksempel er en kvinde, der er meget allergisk over for æbler. Hun huskede, at hun sad og spiste æbler, da hun fik at vide, at hendes far var blevet dræbt i en bilulykke. Hendes krop forbandt nu æblerne med ekstrem stress, og lige siden havde hun reageret allergisk på æbler. Som Bruce Lipton, tidligere forsker på Stanton Universitetet og professor i molekylær biologi, siger det, så kontrolleres vores biologi af overbevisninger. Overbevisninger. Det er ikke mindst spændende, at en så højt respekteret molekylær biolog kommer frem til det resultat. Der er altså nu ved at ske en opløsning af den holdning, der siger, at der ikke er forbindelse mellem krop og sind. Det er der, og det er helt vitalt, og det har vi set eksempel på i dag. Der findes også andre teknikker til korrektion af sindet, som kan benyttes med gode resultater. For eksempel noget, der hedder EFT, det står for Emotional Freedom Teknik, og TFT, lidt bedre kendt i Danmark måske, tankefeltsterapi. Har du kommentarer eller idéer til udsendelserne, er du meget velkommen til at skrive på naturligvis@dk4.dk. Og med disse ord vil jeg sige tak, fordi du så med, og på gensyn.